rigtigt. Den blå, det er den skulle tage om. Det er der Amsterdam. Den ligger i Holland. Den skal til København. Den er fra det her SAS. Det er den, der hjemme. De flyver tit rundt her i Norge og Sverige og Danmark. Men den anden, der kommer ned her KLM, den er fra Holland. Hvad hedder? Nej, ikke den her gang. Den her gang flyver man ned her Norwegian. Det er også. Det flyver også rundt i Danmark og Norge og Sverige. Så I ser den bil der, ligesom, der kørte med den? Den kørte flyveren ud, ikke? Og nu kører den væk. Så kører, så kører flyveren selv. Jamen det er det, den skal kunne. Er du meget træt? Jamen det var da forfærdeligt.